Tak for det. Det her er den første generalforsamling i en ny valgperiode. Jeg synes, vi skal minde hinanden om, at vi sidder her i salen med et stærkt folkeligt mandat, efter at vi har i frisk erindring den valgkamp, vi alle sammen var ude i og var en del af. En valgdeltagelse på 71,8% er en markant forbedring i forhold til 2009. Vi er 100 nyvalgte, 105 genvalgte. Det er faktisk en rigtig god balance, når vi både skal tænke nyt, men også bygge videre på de gode resultater fra sidste periode. Der er jo noget helt særligt ved at være nyvalgt. Ja, tro det eller ej, jeg har faktisk også været nyvalgt en gang. Jeg blev endda valgt på det yderste mandat, takket være godt 200 listestemmer. Det var dengang, man havde partiliste. Men det begrænsede ikke mine ambitioner om at gøre vores samfund bedre at leve i. Og det er stadig det, der er grunden til, at vi sidder her i dag, nyvalgte som genvalgte. At vi hele tiden ønsker at gøre landets og vores region endnu bedre at leve i. Tag nu sundhedsområdet, et helt afgørende fundament i vores velfærdssamfund. Er der noget, vi skal være fælles om i vores samfund, så er det udviklingen af sundhedsområdet. Sundhed er for alle borgere, og borgerne skal have mulighed for at vælge deres regionale repræsentanter, stille os til ansvar hvert fjerde år, også hvis de synes, vi ikke gør det godt nok. Det kan man ikke, hvis beslutningerne skal træffes af embedsmænd i lukkede bestyrelseslokaler. Vi har en lang tradition for, at sundhed og velfærd forvaltes under direkte folkevalgt kontrol. Det skal vi blive ved med. Det er faktisk demokrati. De personlige stemmetal ved regionsvalgene viser i øvrigt, at vælgernes kendskab til regionsrådspolitikerne ikke er så ringe endda, sagt på jysk. Prøv at måle det i procenter i forhold til de personlige stemmer, både til byrådsvalg og folketingsvalg, så vil I få jer lidt en overraskelse, men det var sådan en hjemmeopgave. Men vi folkevalgte har jo en særlig vigtig funktion imellem valgene. Det, der er vigtigt, er, at vi kender regionen, og vi ved, hvilke forskellige interesser, der er på spil i forhold til de konkrete sager. At vi som politikere har et bredt netværk i regionen, taler med borgergrupper, foreninger og erhvervsliv, er helt afgørende. At vi er åbne over for den borger, som har noget på hjerte, det er fødekæden i det demokratiske arbejde. Og derfor skal vi som politikere hele tiden arbejde på at forny og styrke dialogen med borgerne. Jeg er stolt af det regionale demokrati. Stolt af de valg, vi har truffet. Herunder også de svære. Og stolt af de resultater, vi har nået. I den anledning vil jeg gerne kvittere for den anerkendelse, som jeg opfatter, der ligger i Folketingets aftale om honorering af regionsrådsmedlemmerne. Det må da godt klappes af. Med generalforsamlingen i dag afrunder vi en valgperiode og begynder på en ny. Det betyder, at vi siger farvel til en række gode kolleger i regionsrådene og i Danske Regioners bestyrelse. Til jer vil jeg gerne sige tak for en rigtig god indsats i borgernes og regionernes tjeneste. I en forgangne periode har regionerne vist, at vi ikke alene har styr på økonomien, men at vi også leverer flere behandlinger i sundhedsvæsenet og får flere i arbejde gennem en målrettet indsats for vækst, beskæftigelse og regional udvikling. Jeg vil ikke bruge min taletid til her at se tilbage på den sidste periode eller på 2013. I stedet har vi lagt et katalog med nogle af regionernes mest markante
resultater på bordene, og på regionerne.dk kan I se endnu flere resultater. Det er interessant læsning, som jeg vil opfordre jer til at se nærmere på. Selvfølgelig først, når jeg er færdig med min tale her. Men jeg vil gerne kvittere for de seneste justeringer af regionernes opgaver og rammer, som er med til at sikre en endnu bedre sammenhæng i opgaverne. Det drejer sig blandt andet om, at de nye regionale vækst- og udviklingsstrategier, der tydeliggør regionernes rolle som brobygger mellem kommuner, virksomheder, uddannelsesinstitutioner, arbejdsmarkedets parter. Det er den logiske samling af råstofopgaverne i regionerne. Det vil imødekomme behovene, både hos de borgere, der bliver påvirket af råstofudvindingen, trafikale udfordringer, men det er også med til at forbedre gennem en ordentlig planlægning, gennemtænkt dialog, det danske samfunds evne til at levere råstoffer til de store byggeprojekter, som for eksempel Femernforbindelsen, hospitalsbyggerierne, de store motorvejsbyggerier, letbaner, den københavnske metro, og man kunne blive ved i den lange liste. Det er også førtidspensionsreformen, som har skabt bedre sammenhæng mellem regioner og kommuner til gavn for kvaliteten og effektiviteten i sagsbehandlingen, og derfor også til gavn for borgerne. Det er de nye rammer for genoptræningen, de nye sundhedsaftaler, de nye praksisplaner, som bidrager til en bedre sammenhæng i den offentlige sundhedsindsats, også til gavn for borgerne. På alle disse områder vil vi i regionerne lægge os i selen for at udfylde de nye rammer på en måde, der sikrer sammenhæng i den offentlige sektor til gavn for borgeren, til gavn for os alle sammen. Jeg vil foreslå, at vi i sommerens økonomiforhandlinger tager skridtet fuldt ud med overskriften sammenhæng og slår regionernes 250 millioner og kommunernes 300 millioner til fælles sundhedsopgaver sammen. Så kan vi understøtte de nye sundhedsaftaler med egentlige fælles budgetter. Der er gode resultater heraf, hvis man går til det store udland, England, Skotland. Lad os nu bevise, det er ikke kassetænkningen, vi er styret af, men det er sammenhæng, og det er borgernes fokus. På det højt specialiserede sociale område kunne rammerne selvfølgelig være bedre. Men her vil vi selvfølgelig også naturligt gå ind i samarbejde med kommunerne og udvikle vores rolle som store leverandører af højt kvalificerede tilbud til borgere med særlige behov. I en ny valgperiode er der anledning til at se på de udfordringer, der vil præge de kommende 4 år. Og udfordringerne er selvfølgelig mange. Lad mig bare nævne 4, som er helt centrale for os i regionerne. For det første skal vi have markant mere fokus på mennesker med psykiske lidelser og hvordan de får en bedre hverdag. For det andet skal vi fortsat have fokus på at bruge ressourcerne på hele sundhedsområdet bedst muligt. Det er jo skatteborgernes penge, vi forvalter. For det tredje skal vi åbne sundhedsvæsenet, så det i højere grad bliver et sundhedsvæsen på borgernes præmisser. Og for det fjerde skal vi fortsat skabe regional udvikling, der styrker vækst og beskæftigelse. Psykiske lidelser kan have store konsekvenser for den enkelte, for børn og unge, for familien, for arbejdsmarkedet. En af de store udfordringer, vi står over for i sundhedsvæsenet for at styrke kvaliteten i den psykiatriske behandling og helt generelt at bringe indsatsen i psykiatrien på højde med den indsats, det er, at vi får de samme resultater, som er leveret på somatikken. Det kræver mindst 3 indsatser. For det første skal vi investere i kvaliteten i både udredning og behandling, men også med mere forskning og med kliniske retningslinjer. For det andet skal vi blive bedre til at behandle patienter, der døjer med såvel psykisk som somatisk sygdom. Og for det tredje skal vi blive bedre til at inddrage patienter og pårørende i tilrettelæggelsen af behandlingen. De retspsykiatriske patienter optager en stigende andel af de almen psykiatriske sengepladser.
Og selvom den retspsykiatriske sengekapacitet er tredoblet siden 90'erne, er der fortsat udfordringer. Det er en eksplosiv udvikling i forhold til det retspsykiatriske område. Det er vi nødt til at gøre noget ved. Derfor har vi også opfordret regeringen til at kortlægge årsager og behov, og også undersøge, om vi har de rette tilbud. Udredning og behandlingsretten i psykiatrien kræver mere ambulant kapacitet. Det kræver blandt andet flere udgående teams, men også, at vi har tidssvarende fysiske rammer. Det kræver også, at vi har medarbejdere nok med de rette kompetencer. Og derfor skal vi naturligt se på anvendelsen af den samlede kapacitet i psykiatrien, herunder også kapaciteten i speciallægepraksis. Vi får ikke ligestilling af psykiatri og somatik, uden også at tilføre midler, både til drift og anlæg. Det ser vi frem til at drøfte med regeringen ved sommerens forhandlinger. Den anden centrale udfordring i denne valgperiode bliver at få mere sundhed for pengene. Der hersker en myte om, at det danske sundhedsvæsen er dyrt. Det ved vi. Det passer ikke. Vi ligger på en 19. plads blandt de 22 gamle medlemslande i OECD. Vi plejer gerne at ligge i toppen, men det vil vi ikke lige på det her område. Og det er de 22 lande, vi normalt sammenligner os med. Og næsten alle andre vestlige lande bruger flere penge per borger på sundhedsvæsen, end vi gør. Og alligevel har vi gennemgående meget høj kvalitet i behandlingen. Det kan vi faktisk godt være bekendt. Men det betyder ikke, at vi slipper for at skabe endnu mere sundhed for hver skattekrone. Vi er godt i gang i de nye sygehusbyggerier med ny og mere effektiv logistik. Vi omstiller til dagkirurgi, ambulant behandling. Vi digitaliserer, afbureaukratiserer. Vi laver lean, enklere arbejdsgange. Ligesom vi gennem forskning, nye behandlingsteknologier og en målrettet anvendelse af medicin skaber mere sundhed for pengene. Men kombinationen af en befolkning, der lever længere, at for eksempel flere, der får kræft, og flere, der lever længere med kræft, betyder, at vi selvfølgelig også her får en voksende kronikergruppe. Det er lykkeligt, at flere overlever. Men hvis vi skal undgå at forringe indsatsen for en enkelte kræftpatient, og måske endda have ambitioner om at forbedre indsatsen, så kræver det, at vi anerkender, at presset på sygehusbehandling ikke bliver mindre i årene fremover. Det har også betydning for de fysiske rammer. Den kommende valgperiode er helt afgørende for realiseringen af de store sygehusbyggerier og dermed de enkelte regioners sygehusplaner. Vi har fuldt fokus på byggestyringen og på de effektiviseringer, som skal leveres i den forbindelse. Men også her skal regeringen og Folketinget huske på, at sygehusplanerne ikke kan realiseres alene ved kvalitetsfondsbyggerierne. Regionerne finansierer selv en række byggeprojekter, som er helt afgørende for at komme i mål med hensyn til akutstrukturen. Det er for eksempel investeringer i de akuthospitaler, der ligger uden for kvalitetsreformen. Det er støttefunktioner i forbindelse hermed, kunne nævnes for eksempel sterilcentraler, eller det er moderniseringen af psykiatriens fysiske rammer, som ikke fyldte meget, da man fordelte midlerne fra Kvalitetsfonden. Jeg ser frem til, at vi til sommer får en aftale med en realistisk anlægsramme, baseret på det samlede investeringsbehov i alle regioner, og uden at vi skal pille store byggekraner ned midtvejs. Noget om økonomi. Den er nødvendig, men langt fra tilstrækkelig til at sikre borgerne det sundhedsvæsen, som de forventer har krav på. Men vi skal jo tale om anden end økonomi. Den tredje og helt afgørende opgave for regionerne i de kommende 4 år
at fokusere på, at det, som vi kalder borgernes sundhedsvæsen. Gennem de seneste 8 år har vi fokuseret på og skabt et meget effektivt sundhedsvæsen. Det lykkedes på rigtig mange områder. Nogle få tal. De seneste års hurtigere behandlingsforløb på sygehusene har frigivet 1,6 millioner dage for folk i den erhvervsaktive alder. Produktiviteten er steget. Ventelisterne til sygehusene er faldet. I dag venter danske patienter i gennemsnit 52 dage på en operation, hvor de i Norge med statslige sygehuse og såkaldt professionelle bestyrelser venter hele 76 dage. Denne førerposition skal vi naturligvis fastholde og udbygge. Den helt store opgave de næste 4 år bliver at fastholde effektiviteten, samtidig med at vi skaber et sundhedsvæsen med mere fokus på sammenhæng for patienten og et større ejerskab til eget behandlingsforløb. Et sundhedsvæsen, hvor borgeren ikke blot er et personnummer med en DRG-værdi, men et menneske, der selv spiller en aktiv rolle i behandlingsforløbet og den efterfølgende rehabilitering, selvfølgelig med respekt for de ressourcer, den enkelte besidder. I dag har vi ofte et alt for snævert fokus på borgernes sygdom. Vi er optaget af selve behandlingen og dens kvalitet, men vi ved ikke altid, hvordan borgeren klarer dagligdagen eller arbejdslivet bagefter. Er genoptræningen tilstrækkelig til, at hjertepatienten har en velfungerende hverdag og kan komme tilbage i arbejde igen? Eller kan den depressionsramte student med den rette hjælp fungere med sin lidelse og undgå at blive hægtet af sin uddannelse? Det er vores opgave som politikere at insistere på, at sundhedsvæsenet er til for borgeren. Vi skal være optaget af at fremme borgerens livskvalitet før, under og efter selve behandlingsforløbet. Det er først og fremmest til glæde for borgeren selv, men det er også til gavn for samfundet, når borgeren kan blive på arbejdsmarkedet og derved ikke skal forsørges eller have anden form for offentlig hjælp. Usammenhængende forløb, dårlig kommunikation, gør patienterne utrygge. Som regionspolitikere er vi sat i verden til at handle på den slags oplevelser. Det er vores opgave at sikre, at systemet ikke lukker sig om sig selv og sin egen effektivitet, men reelt opleves som borgernes sundhedsvæsen. Det er en af mange gode grunde til at have et sundhedsvæsen, der er styret af direkte folkevalgte politikere, som også på det her område kan stilles til ansvar. Jeg ser det som en vigtig opgave for den nye bestyrelse i danske regioner, i dialog med de 5 regionsråd, at formulere konkrete pejlemærker for sammenhæng og livskvalitet for den enkelte patient. Det skal vi gøre i samarbejde med borgerne, med patientorganisationer, med sundhedspersonale og eksperterne. Jeg vil gerne invitere til et egentligt partnerskab om denne dagsorden, og målet er, at vi på generalforsamlingen om et år kan fremlægge en fælles vision for borgernes sundhedsvæsen og en konkret handlingsplan for, hvordan vi realiserer den. Men jeg vil gerne allerede nu pege på nogle af de elementer, som jeg mener kan indgå i sådan en handlingsplan. For det første skal vi skabe en kulturændring. Vi skal flytte fokus fra den samlede produktion til de enkelte patienters forløb. Det er også i god overensstemmelse med medarbejdernes høje faglige etik og engagement, og derfor går det også hånd i hånd med øget motivation og et bedre arbejdsmiljø. For det andet skal vi understøtte denne kulturændring med ændrede mål og resultatkrav. Jeg vil foreslå, at vi alle regioner sætter forsøg i gang med resultatmål og afregningssystemer, der i højere grad belønner sammenhæng og livskvalitet for patienten, herunder evnen til hurtigt at vende tilbage til arbejdsmarkedet. Hvad hjælper det, at operationen isoleret set gik godt,
hvis der er følgevirkninger, som forringer livskvaliteten og som kunne have været undgået. Vi ser også gerne, at spildtid og ventetid for patienten herunder fravær fra arbejdspladsen opfattes som en omkostning, der skal tages med i den samlede vurdering af behandlingens effektivitet. Og for det tredje skal vi i indsatsen for borgernes sundhedsvæsen fokusere på kvalitet og patientsikkerhed i bredeste forstand. Det kan vi gøre ved at gå mere i dialog med patienten og de pårørende, ved at lytte til patientens oplevelse af sygdom, livskvalitet og behandlingsforløb, og ved at inddrage patienten i beslutninger om behandling. Hvis vi skal gøre alvor af visionen om borgernes sundhedsvæsen, skal vi blive bedre til at understøtte det gode patientforløb med tidstro data, der giver mening for klinikerne og inddrage patienternes perspektiv. Regionerne har vist vejen med lanceringen af sundhedsjournalen på sundhed.dk, der gør det muligt for borgerne at se egne journaloplysninger og sikre, at den læge og det sygehus, der behandler dem, har adgang til journalen, uanset hvor i landet man bliver indlagt. Dermed går jeg også ud fra, at den gamle diskussion, de gamle myter om de elektroniske patientjournaler hermed er lagt i graven. Men vi skal videre ad den vej. I regionerne bakker vi op om øget transparens i sundhedsvæsenet. Vi står ved aftalen med regeringen om, at der skal være mere synlighed om resultaterne. Det kræver, at vi både får indblik i og overblik over de mange tilgængelige data. Men det vigtigste redskab til at forbedre kvaliteten og patientsikkerheden er at give data tilbage til klinikerne hurtigt og i en form, der gør det muligt at handle. Det er ikke et enten eller. Jeg vil gerne advare mod en overdreven tro på, at data gør gavn, hvis de holdes i en statslig silo og aldrig kommer ud i virkeligheden, men lukker sig om sig selv. Og mon ikke Lægeforeningen også er enig heri? Jeg spørger bare. Når data anvendes af klinikere, får vi synliggjort, hvilke registreringer, der giver mening. Vi vil gerne, helt fordomsfrit, være med til at rydde op i de mange krav om procedurer og registreringer, som tærer på medarbejderne i en travl hver dag. Vi vil for eksempel se fordomsfrit på kravene i den danske kvalitetsmodel, og vi vil gerne holde registreringerne op imod den nytte, de gør i forskningen og i den kliniske praksis. Registreringer, der ikke kan forklares, skal ikke forsvares. For vi har naturligvis ingen interesse i, at vores dygtige medarbejdere bruger deres tid på det forkerte. Et større fokus på patienten vil også præge vores rolle som arbejdsgivere. Får vi mere tilfredse patienter, vil det automatisk smitte af på medarbejderne. Det giver klar sammenhæng mellem brugertilfredshed og medarbejdertrivsel, men også omvendt. Derfor skal regionernes arbejdsgiverpolitik understøtte, at vi sætter patienten i centrum, og at det sker i et godt og tillidsfuldt partnerskab med læger, sygeplejersker, sosuer og andre medarbejdergrupper. I den private sektor har man få og enkle overenskomster. Hvorfor skal vi så i den offentlige sektor, hvorfor skal der så være så mange overenskomster, som gør det kompliceret og tungt at administrere? Tænk, hvis overenskomstgrundlaget matchede det, vi vil med sundhedsvæsen med hensyn til at sikre en samlet sundhedsindsats og sætte patienten i centrum. Og samtidig bidrog med mindre administration og mere sundhed. Det vil være vores fokus i de kommende overenskomstforhandlinger, også på det her område at forenkle. Vi er klar. Vi håber også, de andre parter i forhandlingerne er klar. Sidste år ved den her tid var vi i forhandlinger om en ny aftale med almen praksis.
Og her var vi meget tæt på en rigtig alvorlig konfliktsituation. Jeg vil gerne understrege, at en sådan udvikling har på intet tidspunkt været regionernes eller RLTN's ønske. Vi har stor respekt for det arbejde, som de praktiserende læger udfører. De praktiserende læger er patienternes fortrolige og værdsatte tovholder, og de er ofte også indgangsdøren til det øvrige sundhedsvæsen. Det skal de blive ved med at være. Vi har hele tiden ønsket et tæt samarbejde om patienterne på tværs af sygehus, almen læge og kommuner, og dermed også en udvikling af den praktiserende læges funktion. Derfor er jeg også meget glad for, at PLO forhandlede videre, og at vi nu har indgået en aftale, der giver begge parter håb for fremtiden. Jeg håber naturligvis, at den enkelte læge ser det på samme måde og bakker deres forhandlingsdelegation op ved at stemme for aftalen. Hvis vi hele hjertet vil sætte patienten i centrum, har vi også brug for et fortsat tæt samarbejde med forskningsverdenen, som kan berige os med viden, evidens og nye behandlingsmetoder. Der er helt særligt et område, hvor vi i regionerne bør engagere os i at omsætte forskningen til bedre behandlinger. Det handler om personlig medicin. Medicin, der er målrettet enkelte patientgrupper og er tilpasset patientens arvemasse. Patienter reagerer forskelligt på den samme medicin. Men hvis vi bliver bedre til at finde den rigtige medicin til den enkelte, kan vi forbedre effekten, mindske bivirkningerne og reducere det samlede medicinforbrug. For når vi er i stand til at give patienten den rigtige behandling fra start, bliver de også hurtigere raske. Og når patienterne bliver hurtigere og raske, kommer de hurtigere tilbage på arbejdsmarkedet. Det er bedst for borgeren, det er bedst for samfundet, det er bedst for økonomien. Ja, det er en tredobbelt win-win-win. Men der er også et nyt vækstpotentiale for industrien i forbindelse med projekter om personlig medicin. Fordi der er mulighed for at udvikle helt nye produkter, som også kan afsættes globalt. Vi har i Danmark helt unikke forudsætninger på det her område, og vi har en lang tradition for samarbejde mellem det offentlige sundhedsvæsen, universiteterne og den private industri. De muligheder skal vi fortsat udnytte, så projekter som personlig medicin også medvirker til at skabe vækst og beskæftigelse. Helt konkret kan jeg nævne gigtområdet. Cirka 30% af de godt 3.000 gigtpatienter, der årligt begynder på behandling med biologisk medicin, oplever utilstrækkelig effekt eller kan direkte ikke tåle lægemidlet. Det synes jeg, vi skal gøre, hvad vi kan for at ændre. Derfor vil jeg gerne også, som noget af det første, foreslå det nye bestyrelse, at vi i regionerne aktivt går ind i oprettelsen af en biobank på gigtområdet, der kan understøtte udviklingen af mere målrettet personlig medicin. Men det skal ikke alene handle om gigt. Vi skal over en bred kam gøre brug af de spændende forskningsresultater i den kliniske hverdag. Ligesom vi skal styrke dansk brug af EU's forskningsprogram Horizon 2020. Forskning, der skaber nye innovative løsninger, er også til gavn for private arbejdspladser og dansk eksport. En ny lov og en ny strukturfondsperiode begynder, og lige nu er vi i gang med forberedelserne til de regionale vækst- og udviklingsstrategier, som skal sikre, at vi skaber vækst, beskæftigelse og gode levevilkår i alle dele af Danmark. Strukturfondsmidlerne er ganske vist reducerede. Vil jeg gerne fremhæve, det er vores ambitioner ikke. Regionerne vil, ligesom regeringen og Folketinget, gerne bidrage til øget beskæftigelse og forebygge de flaskehalse, som nemt kan opstå i forbindelse med et økonomisk opsving. Nye tal viser, at danske virksomheder i de kommende 5-10 år i stor stil kommer til at mangle faglærte, ja op imod ca. 40-45.000 ind mod 2020. Med andre ord vil virksomhederne enten skulle hente arbejdskraft fra udlandet,
kan vi jo se i dagens debat, det er ikke altid populært, eller flytter virksomheder ud af landet. Kompetenceudvikling, mobilitet bør forebygge de flaskehalse, og det kan vi i regionerne være med til at gøre noget ved i forhold til ubalancerne i arbejdsstyrken. Derfor skal vi styrke samarbejde på tværs mellem aktørerne i forhold til beskæftigelse, uddannelse og erhvervsfremme. Det at styrke samarbejdet vil være et hovedfokus i den kommende periode i de nye sammensatte vækstfora. Vores erfaring viser, at en koordineret indsats giver resultater i form af mere vækst og innovation, færre flaskehalse, flere praktikpladser til gavn for virksomhederne og til gavn for borgernes beskæftigelsesmuligheder i hele landet. Arbejdsmarkedet fungerer i en regional geografi med regionale pendlingsområder. Et middel til at fremme mobiliteten på arbejdsmarkedet er også at styrke den kollektive trafik. En ny undersøgelse peger 6 ud af 10 på, at en bedre sammenhæng mellem bus og tog i højere grad kan få dem til at benytte kollektiv trafik. Vi foreslår, at der udarbejdes en national strategi for den kollektive trafik, hvor vi ser på, hvordan der kan skabes bedre sammenhæng mellem bus og tog, og hvordan vi kan tilpasse den kollektive trafik til passagerernes behov. Det vil også naturligt hænge sammen med de nye store investeringer inden for tognettet. Senest om halvandet år er der valg til Folketinget. Det bliver som altid spændende. Men overvej nu grundigt, kære folketingsmedlemmer, om det på så væsentlige velfærdsområder med så store vigtige initiativer i spil er en god idé at rokke ved båden og skabe usikkerhed, specielt om fremtidens sundhed. Det vil ikke være kønt, hvis man endnu en gang kaster regionernes fremtid ind i en valgkamp som en kastebold. Det er naturligvis helt legitimt at debattere fremtidens indretning af den offentlige sektor, og regionerne må naturligt, også som andre sektorer, accepterer, at man kan være genstand for kritik og diskussion, vel at mærke, hvis resultaterne ikke er der, eller hvis der kan peges på et bedre alternativ. Men jeg spørger bare, er det tilfældet? Det er svært at opdrive eksperter, der mener, at regionerne har gjort det dårligt. Det er svært at finde eksperter, der kan pege på et land, der er bedre til at styre sundhedsvæsenet i Danmark, eller hvor forholdet mellem pris og kvalitet er bedre. Vi skylder borgerne at tage den slags diskussioner på et sagligt grundlag. Vi er på ingen måde fejlfri, og vi har ambitioner om at gøre det endnu bedre fremover. Men øget centralisering og øget statsstyring er ikke vejen til et bedre sundhedsvæsen. En ny kommunal reform kræver grundig overvejelse, og man bør ikke foregøjle befolkningen, at med et snuptag kan fjerne regionerne, uden at gøre endnu mere skade end gavn. Men uanset om vi får arbejdsro under valgkampen til folketingsvalget eller ej, så vil jeg udstede et løfte her fra talerstolen på vegne af alle de 205 nyvalgte. Det er måske lidt modigt, men alligevel. Jeg vil give det løfte, at vi i det nye regionsråd vil gøre vores bedste for at vise, at vi i regionerne løser vores opgaver godt og effektivt og til gavn for borgerne og med deres centrum. Og dermed, at vi vil understrege og dokumentere, at det er helt afgørende, at regionerne og det danske sundhedsvæsen og de regionale udvikling styres af direkte regionalt valgte politikere. Alt andet vil bryde med vores traditionelle indretning og tankegang af demokratiet i Danmark. De næste 4 år er det derfor op til alle os, de 205 folkevalgte regionsrådsmedlemmer, at vise borgerne værdien af det regionale demokrati.
at vi aktivt styrer, former, forandrer den regionale udvikling og det regionale sundhedsvæsen og skaber resultater, der gavner borgerne og samfundet. Og jeg tror, jeg vil sige som Obama, yes, we can. Held og lykke til det nye regionsråd. Jeg glæder mig til samarbejdet.